Jeg befinder mig lige nu på Aarhus Universitet i Roskilde. Nogle kender det som Risø, og andre som det gamle DMU. Men det er her, sektionen for havpattedyrsforskning, den befinder sig. Og jeg vil gå under overfladen for at finde ud af, hvad det er, forskerne egentlig taget går og bruger deres tid på. Jeg har fået lov til at tage med ud og flyve i morgen. Vi skal til Vadehavet og fotografere sæler. Og det er noget, Aarhus Universitet gør flere gange om året i forbindelse med Novana-programmet, som er et overvågningsprogram af de sælbestande, vi har her i Danmark. Til alt feltarbejde, der hører der også noget sikkerhedsudstyr. Og jeg har taget vores overlevelsesdragt på her, hvor der også hører en neoprenhue og nogle neoprenhandsker med til. Og det er for at mindske det varmetab, der måtte være fra hænder og hoved, når det er koldt. Derudover så har vi pakket seleskager og også et signalspejl, hvis vi skulle få brug for en nødlanding på vand og have kontakt med både. Derudover så er der vores redningsveste, som pustes op ved, at man hiver i snoren, og vores redningsflåde. Og i morgen der skal jeg sidde på bagsædet, så redningsflådet, det bliver mit ansvar. Hvis vi skulle komme i den situation på et tidspunkt, at vi skal nødlande på vand, så er det altså denne her, man tager og smider ud af flyet og hiver i snoren, så den puster sig op. Og det er rigtig vigtigt, at det bliver uden for flyet. Det der så skal ske nu, det er, at jeg pakker udstyret tilbage i poserne, og så ses vi i morgen i Roskilde Lufthavn til en flyvetur. Vi skal herhen. Vi flyver faktisk nærmest hen over... Vi flyver hen over Esbjerg Lufthavn, og så ned til vandet, og så taler vi sæler her. Kommer vi rundt her, i vandet mellem Fænø og Mandø, og så er det den vej rundt om Mandø, og så laver vi samme nummer rundt om Rømø. Og så vender vi om og flyver hjem. I dag skal vi med flyveren Øje, som er et lille fly af typen Cessna 172. Den har 180 hestekræfter og kan komme op på en tophastighed 110 knob. Så har den 2 store tanke med i alt 238 liter benzin i, så teoretisk set kan den flyve op til 6 timer. Og det er vigtigt for os, fordi de fleste af de her ture varer over 3 timer, og skulle mellemlande for at fylde benzin på, det er simpelthen bare spild af tid. Anders viser mig det kamera, som jeg skal bruge, og fortæller, at der er et program, som er særligt indstillet til sælflyvninger. Han har indstillet høj lukkerhastighed, som gør, at vi så vidt muligt undgår, at billederne bliver sløret for de små rystelser, der kommer fra flyet. Og da det er første gang, jeg skal ud og tage billeder af sæler, så giver Anders mig lige en kort introduktion. Du skal sådan set bare skyde overlappende billeder af de der sælgrupper, vi ser, og de er nemme at se, for de ligger på lyssand her i Vadehavet. Der er ofte spor efter dem, fordi de følger tidevandet. Så det er ikke, som jeg sagde, de der ret smalle striber af sæler, som vi bare tager overlappende billeder hen af, mens vi flyver forbi. For at vi skal kunne snakke med hinanden under flyveturen, så tager vi headset og mikrofon på. Og så er vi ellers klar til at flyve. Det tager os godt 1,5 time at flyve til Vadehavet i dag. Og Ulrik forsøger at få os op på 3.000 fod, hvor der forhåbentlig er nogenlunde roligt vejr. Ellers så har vi en ret stærk modvind. Aarhus Universitet har ansvaret for overvågning af de 2 danske sælarter, gråsælen og spættesæl. De bliver begge overvåget på flere lokaliteter i Danmark i både yngle- og fællesæson. Og det gør, at vi stort set er ude at flyve hele året rundt. Lige på nær af september, oktober, januar og juni måned. Vadehavet er et af de lokaliteter i Danmark, som har størst betydning for vores sælbestand. Og når vi nærmer os nu her, så vil Anders gerne have, at vi går ned på 700 fod for at få den bedste kvalitet af billeder. I dag er vejret dog til, at vi kun går ned til 1000 fod. I dag skal vi fotografere den spættede sæl midt i ynglesæsonen, og det er altså en af de 2 perioder, hvor der er størst sandsynlighed for, at sælerne ligger på land. Undervejs blev jeg ret overrasket over, hvor mange zoner vores luftrum er opdelt i.
Og hver gang vi forlader en zone, så skal piloten sige farvel til det gamle lufttårn og goddag til det nye, med oplysninger om fart og formål. Og så bliver vi så briefet om, der er flyvemaskiner i nærheden eller andet, vi skal være opmærksom på. Så er vi kommet tilbage fra flyveturen, og nu er det tid til at gennemgå alle billederne og tælle sælerne, og så skal der estimeres og analyseres. Optællingerne af sælerne er et samarbejde mellem de lande, der grænser op til Vadehavet. I Danmark i år fik vi talt 560 sælunger, og senere i fællessæsonen 2.675 voksne sæler. Et tegn på, at bestanden har det godt. Jeg håber, I har synes, det var sjovt at være med. Vi ses igen en anden gang. Hej hej!